Det var fantastisk. Det var en drengedrøm, der gik i opfyldelse der. Hvad er den største? Det, jeg er jo utrolig glad for de titler, jeg har vundet. Ja. Så, men det er jo en fantastisk sejr at have, og slået et bag på centerkronen. Ja, det kan man godt være lidt stolt over. Nå, ja, ja. Det kunne lade røre på sig. En god mærke nu. Det er godt, det der. Ej! Det er ikke der bekendt. Det er simpelthen ikke der bekendt. En god bold. Fantastisk. Det gør jeg altså ikke meget bedre. Det er virkelig, virkelig godt af Manu. Hvorfor siger han, står bare og kigger der? Der er ikke mere luft i ballonen. Gør andet. Det er for godt. Han er til gengæld ude. Det er 30. Og ja, 15-30, så er der jo egentlig kun to bolde op. Så napper han det andet sæt, og så skal vi ud i en afgørende tiebreaker. Smag for det før, ikke? Foregående parti, hvor han lige pludselig spillede rigtig godt, og så er den der altså. Muligheden for at vinde anden sæt. Jeg tror, det kommer der. Ja, ja! Og herlig at se.